Hej og velkommen. Mit navn er Rose Lambert Langlo, og i dag vil jeg gerne lære dig at tegne en bananskræl. Vi starter med at lave sådan en her. Sådan en her form. Heroppe i toppen, der gør vi sådan her. Og så laver vi en streg ned sådan her. Og her laver vi en, der ser sådan her ud. Godt. Så laver vi en form. Der ser sådan her ud. Med en streg på midten. Her kan man faktisk gerne være lidt længere. Sådan her. Så laver vi også noget herover. For eksempel sådan her. Og herfra. En streg ind sådan her. Og der laver vi en streg midt på. På den her måde. Så laver vi også en streg her, der går ind her. Og så laver vi også, ligesom her, så laver vi det også her. Og en streg der. Og så laver vi toppen sådan her. Så har du lavet selve bananskrællen. Så kan du lave, hvis du nu har en sort, kan du lave det her sort. Sådan her. Og så farve det andet gult. Tak fordi du så med, og have en rigtig god fornøjelse. Jeg skal lige den her ud. Sådan der. Som sagt, tak fordi du så med, og have en rigtig god fornøjelse.